Før vi begynder denne bønnen, pust dybt ind. For i dag ønsker Gud at tale til dig. Han vil tørke tårerne, ingen så, lege det ingen ved om, og styrke et hjerte, som har båret mere end det burde. Bliv med helt til slut. Dette kan forandre dagen din, sjælen din og troen din. Herre, jeg kommer foran dig nu, i stilhed, med et åbent hjerte, med alt jeg bærer, som ingen andre kender. Du ved, Gud. Du ved om tårerne, jeg aldrig viste. Tårerne, jeg skjulte. Tårerne, som faldt ind i mig, ikke på kindet mit. Fordi jeg var red for at virke svag, red for at bekymre nogen, red for at indrømme, hvor tungt alt var. Men du så hver eneste en af dem, og i dag, Herre, giver jeg alt dette tilbage til dig. Nogle gange prøver jeg at bære alt alene. Jeg prøver at være stærk. Jeg prøver at fortsætte. Men inde i mig findes et sted bare du kender. Et sted, som beder om hvile. Et sted, som beder om helbredelse. Et sted, som beder om en klem fra dig. Gå ind, Herre. Gå ind der, det gør vondt. Gå ind der, jeg frygter. Gå ind der, jeg fejlede. Gå ind der, jeg ikke klarer mere. For du er Gud, som ser. Gud, som forstår. Gud, som omfavner. Det findes dage, jeg går med et tungt hjerte, men ligevel fortsætter. Dage, der jeg beder stille bønner, som bare du hører. Dage, der jeg føler, at ingen ville lagt mærke til, om jeg forsvandt et øjeblik. Men du, Herre, du lægger altid mærke til det. Du er altid nær. Tak for det. Hvis denne bønnen træffer hjertet dit, hvis du kender Gud tale til dig nu, bliv her med mig. Det, som kommer videre, kan være akkurat det sjælen din trænger i dag. Herre, det findes kamper i mig, jeg aldrig har sagt højt. Bekymringer, som bor i hjertet mit i stilhed. Så jeg aldrig viste nogen. Men du kender dem. Du kender dem alle. Berør mig nu, Gud. Giv ro, der det er uro. Giv lys, der det er mørke. Giv styrke, der jeg er svag. Du er Gud, som forvandler tårer til styrke. Smerte til vækst. Fald til en ny begyndelse. Derfor ved jeg, at jeg ikke bliver værende der, jeg er. Dette er ikke slutten. Du rejser mig op, selv når jeg ikke mærker det endnu. Herre, tag hjertet mit, som er slidt, og gør det helt igen. Tag trætheden min og giv mig hvile. Tag frygten min og giv mig fred. Du elsker mig. Du ser mig. Du kender mig helt og fuldt. Mens jeg beder, kender jeg din nærhed. Din fred omslutter mig. Din styrke løfter mig. Tak, Herre. Tak for, at du er her. Tak for, at du helbreder mig på indsiden. Tak for, at jeg aldrig går alene. Jeg erklærer nu, Herre, dager af fred kommer. Håbet skal vokse igen, tårerne skal forvandles til styrke, og troen min skal stå urokkelig. I Jesu navn. Amen. Hvis denne bønnen rørte hjertet dit, del den med nogen, som også trænger Guds trøst i dag. Abonner på kanalen, like igen en like, og lad flere bønner som denne nå hjertet dit hver dag. Gud velsigne dig rigeligt.